mega fake wax med os. Så det vi kommer til at bruge er blåbær, vindruer og æble, og så multijuice. Først så kommer vi til at skære æblet. Og nu skal vi skære æble. Og nu skal vi bare lige sådan her. Smid det ud. Du ved, hvor skraldespanden er. Okay. Hvad sagde jeg? Har I set den her uge? Du tog 2. Den hang sammen. 2 sekunder. Så skal vi bare lige have det. Du skal holde det der stabilt. Er det Se hvor lækkert det ser ud. Nu tager vi blåbærne, men først skal vi lige vaske dem. Det gør vi lige. Awkward silence. Vi tager kæmpepakken. Okay, nu skal vi lige vaske druerne, og så putte dem i stenfri. Slej. Nu skal vi have multijuice i. Ja. Jeg ved ikke lige, hvor meget der skal i. Ej, vi har ikke istørninger. Så ved ikke lige, hvor meget der skal i. Det er vist nok. Nu skal jeg lige blande det sammen. Nej, hvor ser det godt ud. Ej, det er ægte godt. Jeg fik intet i munden. Det er ligesom en suppe, men en suppe, jeg kan lide.